Ah, hey dude, der er penge i mit wallsafe. $250. Så er jeg jo lige godt rig nu. Yo, get in! Åh, oh, der er kæmpe krig! Skal du lige have noget explosive frem, eller et eller andet? Ikke bare, jeg er klar. Ja, jeg kører ind. Yes, sir. Åh, for helvede, dræber jeg team. Jeg blev bare smadret ud af bilen. Hvor meget kan han lige holde til, eller det er også en team? Jeg er også død nu. De lever nu. Nå, okay. Oh, vi skal følge ham. Follow Vernon. Altså, jeg ved ikke lige, hvad han regner med her. Hvorfor hopper han ikke bare ind i din bil, eller? Gør jeg det. Au! Løb nu for helvede, Vernon, din stupid idiot. Kan man skubbe ham lidt, tror du? Det tror jeg desværre ikke. Bare tænker på, at vi kommer til... Hvad skete der? Ven? Nej, ja, han har fandme et secret stash her. Åh, oh, dude. Oh my god. Åh, nu kommer jeg til at gå ud herfra. Kan du plukke ham der? Nå, okay. Vi spørger os. Okay, du kører bare. vi skal på døren. Nice, mission passed. South Central League. Vi skal tælle dem her, det er noget lort. Vi skal bare følge dem, de er med os. Nå, okay. Så er det jo. Der er vi en konvoj. For jamen han drejer lige pludselig, så du det? Prøv at se hvordan de bare lige pludselig drejer. De kører op til dig. Hey vent, det der musik der, det skulle da copyrightet. Go. Vi skal stjæle den, ikke hvad? Nej, men jeg prøver at skyde chaufføren. Fik ham, ud med dig lortesvin. Sådan, så hoppede jeg ind, så sluttede det musik, sagde jeg til noget med os der. Der er nogen, der kommer og skyder efter mig, dude. Og kæft, den bil her, den er underlig at køre, men det kan også godt være, det var fordi, jeg hydraulikkede den, og fronten er løftet en hel del. Jeg satte den til at køre skævt. Vent! Hvad? Hvad fanden skyder du på min dæk for? Jeg skal bare til at skyde til den af bilen. Nice! Det var ikke lige så godt, det der. Okay, jeg ved, om den kommer til at holde ind i min garage hele tiden nu. Alright, jeg har en løsning til det her. Så løfter vi lige den der side, og så... løfter vi den... Åh, oh, for satan, det er ikke den vej. Kan jeg gøre det den anden vej, måske? Okay, sådan! Være, ja. Løsning! Yes! Well, shit. Mission accomplished. Dum. Ej, den glitcher! Hvad fanden? Jeg stunder lidt derhen af. Dude, vi kan gå disguised ind i klubben, hvis der. Kan vi det? Ja, vi skal bare den truck derop. Det lyder godt. Eller henter du den? Du er jo fly, jo. Tror du stadig, jeg er fly, virkelig? Efter jeg sagde, jeg stunder lige. Hvad siger du? Kan vi hente en bil? Ja, og så går vi stealth? En cleaning crew, så går vi disguise som cleaning crew. Du må bare ikke gå ind på klubben, står der. Okay, det er sygt langt. Michael, er du fuld på arbejdet igen, eller hvad? Nej, jeg prøver at lukke døren, det kunne jeg ikke. Oh, så har vi cleaning tøj på. Men hvorfor lister vi så? Så skal vi vel bare gå. Okay. Eller nej, åbenbart ikke. Det er jo det der, de buster os, hvis det er. Jeg forstår bare ikke pointen med cleaning tøj, så har vi noget suppressed? Er den suppressed? Vi kan bare rundt om. Okay. Ham der, han er de. Michael, kig lige bag dig. Åh, vent sammen. Alright. Hvad fanden skete der der? Jeg forstår ikke pointen med vores cleaning outfit. Det gør jeg ikke så. Oh, hey, det er en der nightclubsene. Jeg går om på og clear. Okay.
Get the thing, get the thing. Okay, I get the thing. Oh, nej, nah. Jeg har dibidoten. Jeg kommer først. Fucking bitch. Jeg er død. Død? Ja, jeg er død. Psykopat! Der var en civil, der bare ikke havde lyst til at løfte foden fra den fucking speeder, mand. Ja, din har 500 spark, den har. Er det sådan en, der man skal have fat i, eller hvad? Det tror jeg. Den ligger. Jeg var godt på vejen. Ja, kør. Prøv. Jeg tror, jeg skal have prøvet en masse contracts for at få den billigere, så den ikke koster en masse. Jeg kan godt se, at den sidder rimelig godt fat. Det var tæt på, den lå i vandet, dude. Hvad er det? Fedt, mand. 10.000! Nu vil vi lige klare den der 150 gange, så har jeg mest råd til en bil. Alright, du kan bare køre. Lige gang med escape from the coppers. Jeg siger. Hvad synes du om det, var? Satsen, det var heldigt. Nej, hvad heldigt? Ryd her. Vi kommer her, totally stealth mission. Vi ser os. Kom om, du vil se på minimappet, hvor stor en sjæl, vi skal efter den jagtdag. Jeg kan vide, hvor den er henne. Yeah. Den ser syg ud. SS Daddy's Boy. Jeg tror, vi kan tage den stealth. Vi plukker ham der i hovedet. Der er ingen, der kigger. Der er også en her. Nice. Jeg nakker ham der. Der er to stykker her. Enter the main cabin. Det gør jeg ned, ja. Men ham her, han står stadig ikke som drøm. Go to the bridge to unlock the door. Ja, hop. Okay, locate the main controls. De behøver sgu ikke nogen kaptajn mere. Main controls. Det her, det er main controls for sig. Locate the door controls. Så siger man til, at jeg står foran døren, jeg skal ind af. Disabler lige alle mulige ting. Lige nu disabler air defense. Unlock the cabin door. Yes, please. Har du gjort det? Nu har jeg. Hvordan? Yes, vi skal bruge kameraet på telefonen. Ja. Vi skal. Vi snoomer. Ud. The fuck did you come from? Ja, men det er... Wow! Jeg skal over til flyet her. Du skal blive det med. Ja, det tænker jeg også. Sådan, jeg har skudt begge piloter. Okay, nice. Jeg mistede min bazooka. Det er nice. Jeg skudt med en anden pistol. Faktisk, jeg gættede. Yep. Okay, jeg skrider. Tænker du spawner på mig? Nå, du spawnede i en båd. Dude! Speedboat. Jeg kommer tæt på vandet. Jeg kommer tæt på vandet. Okay. Lad os prøve det her. Pick up. Det kan jeg ikke, fordi jeg bliver skubbet samtidig. Jeg flyver, dude. Jeg kan ikke holde det der. Mener du sejler? Nej, jeg flyver min speedboat her. Okay. Det er heller ikke en speedboat. Jeg flyver på min jetski. Bedre. 10.000 igen. Hvad er det for noget? Jeg skal sgu da blive betalt for det her. Hello. Var det dig? Gjorde du det? Hvem har en granat launcher her? Jamen, så tager jeg ikke den bil. Oh my god. Hey! Wow! Så! Se stil! Nej, jeg skal have et lift. Goddammit! Jeg ved, at når min bil springer i luften, og jeg ikke dør i den, så er det fordi, du har gjort det, fordi vi er på team sammen. Go to the casino garage. Skal vi tage en anden bil end den her? Hvis vi skal snige rundt derinde, så er det lidt underligt, fordi du ved, vi ejer et penthouse der. Ja. Shit. Team lives. Okay. Jeg kender gangene. Shit. Hvad? Hvorfor kan vi ikke gå derhen?
Det er copyrighted musik. Det kan jeg ikke afspille med. Fuck, der er gang i den, mand. Og vi har også et penthouse, så der kan man bare slet ikke få så mange. Der er corona! Ja! Rap the music equipment. Hvad? Prøv, du bare tager det direkte ud af antenner. Skud jer. Nej, hvad må jeg regne med, at der lige pludselig vil komme en masse folk, der bare stopper os. Go. Jo. Ole, jeg har min stun gun. Ja, det er ikke nok. Det er ikke nok. Nej, vi har liv, det havde jeg glemt. Du skal gøre jeg tager jo snacks. Ej, det kæmper ind. Hvorfor har vi ikke hatten på? The last thing what is a panic. Skal vi så bare skyde mig, eller hvad? Åh, så kommer vi ned i natklubben. Ja. Jeg hopper ud over her. Nej, det gør jeg åbenbart ikke. Skal vi skyde ham? Jeg skyder ham. Fuck ham. Please don't kill me, please don't kill me. Hvad fanden havde du ikke engang lukket din dør? Hvad? Skal jeg også lige 2 sekunder? God idé. Fuck, jeg har sat dem ved siden af min bil. Ja, men vi springer bare dem alle, som vi kører ud her. Ja, men tror du ikke, når jeg trykker, så lige bare... Nej, nej. Tak for liftet.